Flere og flere unge føler sig stresset på grund af studie, og især op til eksamen. Vi er taget ud på et af landets videregående uddannelser for at møde nogle af de studerende og for at høre, hvordan de oplever dette pres. Vi er på Danmarks Medie- og Journalisthøjskole i Aarhus. Der er 3 timer til solen slukker. Der er 3 timer til samfundsfagseksamen. Vi møder nogle af eleverne på kommunikation på andet semester, der er mødt ind tidligt for at gøre sig klar til eksamen. For nogle er eksamen ikke noget problem, for andre kan det være svært. Vi har fået en kommentar fra lektor og forsker Roar Buch, der er forskningsleder og eksaminator til dette års samfundsfagseksamen. Vi har haft et intensivt forløb, der udformer så det presser de studerende til de yderste. Vi har kun haft tid til at gennemgå halvdelen af pensum, men efter så veludført og gennemtænkt forløb, så kan jeg ikke se, hvordan man skulle kunne dumpe eksamen. Det gør, at Roar Buch har høje forventninger til de studerende. Det er min vurdering, at alle opgaver under karakteren 12 er useriøst arbejde fra eleverne. Tiden nærmer sig eksamen, og de studerende har forskellige forventninger. Vi har jo haft 2 dage til at læse godt 10.000 siders pensum. Det er jo ikke noget problem. Så jeg har haft masser af tid og føler mig ikke stresset. Så altså, hvis jeg kommer ud med mindre end 12, så er jeg ret skuffet. Ja. Jeg er slet ikke nervøs. Jeg er kommet i rigtig god tid i dag, og jeg har styr på alle noterne på computeren, og jeg har styr på alle mine papirer, så jeg er slet ikke nervøs. Det skal nok gå i dag. Kan vi stoppe nu? Det er nu tid til at se, om de studerende kan klare presset.